Hej og velkommen til Uno, hvor vi spiller sammen med Mike the Number og The Killer 81. Og det skal nok blive pragtfuldt. Godt. Godt. Hvordan får I de der billeder? Det må jeg lige finde ud af. Jeg var også hans sagt billede. Tak. Jeg elsker de der lyde, som der kommer ud af dem. Ja. Ah! Tak. Det var lige den, som jeg skulle bruge. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, du får lige de to kort, som jeg også fik. Ja. Jeg lige håber på... Bare så længe du ikke smider flere af dem til mig, Kasper. Det kan jeg ikke love. Tag 6 kort op. Nå, nej, det er bare... Mike? Nej, lad være. Hvorfor? Hvorfor? Du behøvede ikke. Du kunne have gemt den. Okay, det gør ikke noget. Det var 4 spring over kort, jeg fik. Oh my god, det gør du ikke. Nej! Ja! Og det, jeg sagde, du skulle have gemt den. Nu får du 8 kort op på grund af en kæmpe fejl. Kan du huske, hvor mange kort vi havde sidste gang? Lidt over 20 kort, måske. Ja, Kasper, kan du ikke lige vende den rundt? Jo. Ja. Ja, det synes jeg ikke. Hvorfor ikke? Kasper, han har ingen kort. Det er ham, der skal give op, jo. Jeg giver op. Jeg lægger den ned. Jeg tager mig alligevel. Ja. Jeg føler, jeg mangler kort. Gutter, hjælp. Okay, her. Nå, okay, det var bare... Behold den grøn. Nej! Har du en plus 2? Nej, hold op med det! Nej, den lækker! Hold op med at lægge! Så meget kræver det altså ikke af computeren. Det er en flot kort, mand. Hvor meget skal du arbejde på den, mand? Tak. Nej! Så det... Ah. Ja, jamen! Nå. Det er sgu længe siden, jeg har fået det. Bare lad være med at quit. Next match in. Oh, 305 point. Ej, det var en god håndfuld. Hold nu helt op. Det er åndssvendt, men man kan sætte flere runder på. I stedet for, man skal sætte den op på 500. Nå, vi spiller ikke 500, vi spiller bare en runde. Men det, jeg siger bare, at det ville være sjovt, hvis de har sat det ind. Ja. Så plus, jippi. Okay. Okay. Fuck dig, Morten. Jamen, jeg elsker da også dig. Jeg erklærer min kærlighed til dig. Hallo! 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 Nu stopper vi! Nu stopper vi! Nu stop! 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 Hvor mange kort får du lige med? Nå, endelig. Det er løgn! Du fik over 8 kort op. Mere uheldig kan man da ikke være, mand. Nej. Det siger du ikke. Han sidder sgu også med en. Så vil jeg bare håbe, ja, super. Høj, super. Det er ikke fordi, jeg mangler kort lige nu. Det vil jeg ikke beklage mig for. Jeg troede faktisk lige, Mike han lavede samme trick lige før. Dog ikke. Dog ikke. Ej, det er løgn. Så må jeg hellere sende videre. Nej. Ej, det er løgn. Det er har du, dag i dag. Har du en plus 4? Nej. Nå.
Men du har en gul plus 2, ikke? Ja. Ja. Nej! Det er løgn! Det er fucking løgn! Ej, hvis bare... Det var ikke det, du sad med! Jo, det var kraft, det der fra. Hvad jeg siger det nu her. Kasper, han har et hack i det her spil. Han kan sidde og se vores hænder. Har du en gul plus 2? Jeg kunne bare... På en eller anden måde, der kunne man bare høre på Kasper, der var et eller andet i gære, at han blev så stille, da du sagde plus 2. Og så er jeg så fucking dum, jeg smider den. Undskyld. Han har ikke wallhack, han har cardhack. Ja, jeg har cardhack. Jeg går op og selv laver min kort og sådan noget. Ja. Hvad sidder jeg med for hånden lige nu, Kasper? Hånd 4. Det har jeg så dog ikke. Jo, okay. Det har jeg så dog. Hvad laver han? Hvad laver du, mand, din åndsmekanin? Ja. Jeg står bare kanin. Sådan. Forbliv rød, forbliv rød, forbliv rød. Hvad laver du? Det er garanteret ikke en kanin. Prøv at se den hat. Ja. Oh. Jeg er ikke helt sikker på, hvad han er. Eller hvad han skal forestille. Ja, det tager du ikke. Tak mig. Tak, Kasper. Velbekomme. Ej, det er krat. Nå, okay. Jeg skulle lige sige, hvis du kunne smide ned, ikke? Og... Det kunne han også. Okay. Jo, men nu ved vi, at han har ikke råd. Nu ved vi, at han ikke har råd. Hvordan kan du være så heldig? Jeg ved det ikke! Den næste, der skal trække op, han skal trække plus 3. Til det, han allerede skal trække. Ej, jeg er ked af at gøre det her. Det gør du ikke imod mig. Jamen, ellers så skulle jeg trække det op. Kasper, han vinder nu. Nej, han har ikke råd jo. Det ved vi jo ikke. Jo, vi gør. Det konstaterede jeg tidligere, han har ikke råd. Fuck! Hvad laver du end mig nu? Okay, er det lige meget med, hvad jeg har nu? Ja. Lille smule. Ah, tre gange i træk, det ville måske også være lidt overkill. På 8 minutter. Ja. Se, det var den kort, som jeg havde. Har du vundet på 8 minutter? Jeg har vundet 2 runder på 8 minutter. Kan det godt være, at jeg har et kort på hånden, du fortjener meget stort? Det kunne jeg så ikke smide med, jeg kunne så bare sørge for at... Fuck dig, din åndssvæde Ninus. Ninus? Han hedder ikke Ninus, han hedder BÆÆÆÆÆÆÆÆÆÆÆ Ej, vi kan da gøre det her. Sådan lyder, jeg også i weekenden. Ja, det tænker jeg. Nej! Sådan lyder du bare generelt, Kasper, egentlig, for os andre. Hvad fanden? Jeg har ikke engang fået nogen kort, jeg kan give folk op med. Er der nogen, der vil bytte hånd? Det kunne vi, hvis der var en 7. Men den mode har vi ikke taget af. Nej, jeg ser den der. Synes jeg er meget mere fair. Okay. Så siger vi det i morgen. Det er der ikke en anden, der kan sige, når jeg har trykket alle de folk, der skal trække. Så jeg kom tilbage. Blablabla.
Kan vi ikke lige sætte den i blå? Nej. Nå, det har han ikke. Jo. Ja, nu ved vi, han er ikke blå. Nu ved vi det. Nu har vi knækket koden. Ja. Det er vigtigt at notere det. I tilfælde af, at du var så tæt på at få Uno, jo. I tilfælde af, at han vandt 2 gange på 8 minutter. Husk, han er stadigvæk ikke blå. Husk, han er ikke blå. Vi skriver det ned. Ja. Det er bagved. Skal vi ikke sætte den i gul? Den farve har han. Han er ikke blå. Okay, han vil have grøn. Grøn. Vi fortsætter. Vel, men vi holder den på etteren. Det synes han også. Fair nok. Jeg synes lige, Mike, han skal vise, hvad han har fået. Nej, jeg gider ikke. What? Jeg vil hellere trække en masse kort op, end at vise, hvad jeg får. Minus. Vi har snakket om det her. Hej, Misen. Nå. Misen, nej, det er en kanin. Nej, det er en kat. Det kan det faktisk godt være med den hat. Nej. Nej! Ninus! Vi smider en pony. My little pony. Bam, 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 bam. Nej, jeg har nu hvad. Er det deres theme song? Hvad? Det er jo lige en... My Little Pony? Ja, du sagde My Little Pony, og så lavede du en... ret fucked up... Det var den originale, jeg kan bare ikke huske teksten. Nå. Det er bare melodien. Goddammit, hold nu op! Tak. Ja, vi må nok hellere... Vi kan ikke have botten, venner. Det har Morten bare prøvet. Tabte vi begge to til en bot. Kasper. Ja? Din mumie. Mumie. En mumie. En mumie. Mumie Nino. Det er en mumiebjørn. Ej. Hvad synes du om min heks? Hvad synes jeg om min... Cool. Det er wildcard. Jeg giver en random kort ud. Nej! Så fik du lige 8 kort. Jeg elsker dem! Ja, det er dig. Ja. Hvorfor grøn? Hvorfor har vi indtaget Kasper med? Ja, det tænker jeg også. Det var så meget sjovt, at vi spillede ud, Kasper. Nej, fordi sidste gang der var vi spillet uden dig, Kasper, der spillede vi GTA. Der crashede mit spil. Ja, okay. Det er fucking løgn! Nope. Den næste, der trækker op, skal jeg trække plus 3. Så er det godt, jeg har den der. Tak. Tak. Så behøver jeg heller ikke at trække op. Jeg skal bare have den der. Din åndssvagt Nino! Hold nu op! Ej, det er blå! Phew. Phew, så blev jeg sprunget over. Det er altid godt. Tak. Jeg tænkte lidt ud over mig selv. Okay, jeg får den på den. Plus 5. Selvom Morten han egentlig skulle have haft den. Det er tidskanin, så har du 3 sekunder til at nå at tænke dit move. Inden han, Ja, tak. Ja, tak. Nej, tak. Nej, tak. Ha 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 ha.
Nej! Og jeg har egentlig aldrig set, hvad der sker, hvis tiden er gået. Men for kort, tror jeg. Ja, jeg ved det ikke. Jeg tror, han sidder med grønt op. Tror du? Ja, det tror jeg også. Skal vi lige se, om du sidder med grønt? Det gør han. Han har skiftet den to gange nu. Det er grønt. Jeg tror... grønt, sagde jeg! Det er ikke engang go-kort. Hvorfor springer du mig over? Fordi det var det, jeg træk op og kunne smide. Og hvorfor venter du ikke bare med at smide den Kasper, når du vil vinde? Sådan er det. Så kan jeg da godt springe Kasper over. Tak. Ja, det var min plan. All along. Au, missen! det er altså ikke... Det lyder altså ikke godt, når du siger sådan noget. Jeg har en fornemmelse om, at den krasser der på benen. Den prøvede for at klatre op på mig, men ja. Hør mig bare, Mike. Hvad gør mig? Den stak af. Så har vi chancen. Nej. Jo. Nej! Ulk! Hvorfor skal du tage dem op lige meget hvad? Hvad siger du, Kasper? Man skal tage op eller hvad, når man gør det der? Nej, jeg tror, hvis han har noget, han kan smide, så kan han smide det ovenpå. Nå, okay. Er det fordi, han siger sit navn, når han gør det der, eller hvad? Nå, tak for det. Tak, bot. Her kommer jeg med min to. Men det var forresten den, jeg beholdt tidligere. Lad os sige, lad os lige se, hvad du fik. Nej, jeg vil ikke se, hvad du fik. Lad nu være! Giv mig tak. Play. Morten, for helvede. Nu får du det at sige, Morten. Morten. Vent det her spil. Ja, tak. Jeg har ikke tænkt mig at bruge den på en bot. Det er kedeligt. Det er kedeligt. Jeg er bange nu. Vend den! Jeg kan ikke vende den! Jeg kan spille den der! Hvad fanden? Hvad var det? Hvad? Hvad var det for en lyd? Det var sådan noget hoste, og så... det var ikke det, der led. Sådan noget gør jeg altså ikke, mens jeg optager. Nej, det... Det gør jeg kun på min anden kanal. Okay. okay, så er jeg mere rolig. Ja. Husk, lad være at trække op. Man får plus 3, hvis man skal trække op noget. Og nu er der crazy kanin, bro. Nej. Herup! Zip! Ved du hvad, jeg skal nok være offer. Jeg skal nok se, hvad der sker, når tiden løber ud. Hvorfor det? Fordi jeg har ingen idé, hvad der sker. Nej! Ej, det var lidt uheldigt at spille det nu. Okay, men... Trækker? Altså, bare det normale, eller hvad? Hvis man ikke kan ligge ned? Hvis tiden går ud, når kaninen er på en, så trækker man bare. Indtil man får noget, man kan ligge ned. Og så får man ikke lov til at ligge det ned, og så går han videre. Nå, okay. Goddammit. Nej. Og Kasper, han er ved at vinde. Ja, han opdagede det. Og du har bare sat og prøvet at være sund mod mig nu. Uden at lægge mærke til Kasper, han er faktisk ved at vinde. Jeg kan ikke gøre noget ved Kasper. Jeg kan kun gøre noget ved dig, Morten. Ja, eller botten. Ja, eller botten, og det er ikke sjovt. Nå, nu kan jeg ikke smide min fluser ned. Så jeg håber, han ikke har blå eller rød.
Han har ikke rød, det ved vi. Han sidder med et kort lige nu. Ja. Wild draw. Du ved godt, du får også selv lov til at muligvis lidt trække op. Ja, det gør også. Ja. Åh, det gjorde du så ikke. Okay, han har ikke rød. Så meget ved vi. Så lad os beholde ham på rød. Fem andre farver. Fire. Der er fire farver. Ja, okay. Tre. Okay, sorry. Goddammit. Ej, nu blev den grøn. Åh, okay, han er heller ikke grøn. Han er ikke okay, han kan måske godt have rød nu. Men han er måske ikke grøn. Han kan måske også godt have gul. Jeg kan godt lide, du når sit. Det kan være, han er gul, og så ligger han gul. Du er synsk. Ja. Det er sådan, jeg er født. Fuck. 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 Er Morten født? Ja, jeg er født. Hold nu op med det der! Hvad fanden er det for noget pis? Jeg vil så også gerne. Nej, du holder op. Vi bare starter forfra igen med alle kortene. Ja, det kan risikere at gå ud over Mike. Ja, det kan vi ikke have. Får han to kort op og mere på mig nu? Nej, okay. Nej, nej, bare rolig. Den giver jeg dig først til sidst. Din fucking kanin! Hvad? Har han en kanin inde i, så... Rygtenbild bare? Ja, han har så. Ja. Jeg synes... Hvad? Ja. Forstod du, synes det ikke min joke, før du så kaninen? Nej, jeg så det. Han har sgu en kanin. Sådan der. Så kan du ikke gøre noget ved mig. Og du kun gøre noget ved Kasper. Du skal tro om. Hvorfor? Det er Kasper, der er ved at vinde. Du har også sat dig ved hund mod mig nu. Det har jeg da ikke! Jeg har gerne haft været ond, men jeg har slet ikke været ond ved dig. Undskyld, men det er faktisk mig, som der har været rimelig ond mod dig med... Ja, det er så. ...givet dig 8 kort. Jeg har ikke noget, jeg kan bruge mod dig. Goddammit. Nej! Nej! Ja. Nej! Ja. Nej! Ja. Nej! Ja. Nej! Hvad kan det lade sig gøre? Ej, jeg slår da ikke Morten med, at han trækker 8 op. Okay, nu kan jeg lige så godt give op noget. Altså... Jeg er den eneste, som har haft Uno 2 gange nu. Ja. I den her runde. Og mig kan da være ven. Så må du gøre noget ved det. Jeg har jo ikke nogen kort, jeg kan give ham. Så må vi håbe på botten har en eller anden. Det er den sikkert nok. Goddammit. Tag min 7'er. Tag min 8'er. Nej, i forkert rækkefølge. Botten kan ikke finde til. Hvad laver du? Jeg laver mind games. Hvad fanden? Nej! Rød! Morten, har du en eller anden godt imod ham? Jeg kan ikke bruge en skid. Kan du ikke bruge noget imod ham? Nej! Ofte har han vundet. Men jeg kan selvfølgelig lige fyre ham over en enkelt gang. Nej! Hvorfor? Nej! Ja! Jeg har rød. Pis. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lægge ned. Lav den om til rød. Oh. Vi laver den ikke om til rød. Det er også meget. Du HOLD! Nej, hvad fanden? 325. Jeg fører indtil videre. Ja, ud af at jeg har vundet to gange, du vundet en gang. Jo, du fører. Jeg har den højeste score. Det er det, jeg mener. Du har 305. Jeg har 325. Ja, okay. Det var meget lang runde, det der. Ja, jeg sad bare ikke med nogen kort, man kunne give jer op og alt muligt. Hvad laver du? Jeg sprang der over. Vi er bare alle sammen efter morgen. Det er simpelthen så ondt, når man sidder lige der i midten af to spiller. Det er så træls. Giv botten to kort med. Ja, det gør jeg. Det kunne fedt, hvis han sad også med hende, der gav mig ikke det. Om jeg havde plus 2 mere, så han kørte fuld cirkel, så det er...
Hvorfor smed du den så ikke? Jeg gemmer den. Gemmer du den? Hvor højt kan man egentlig komme op? Jeg vil hellere op, have den til sidst, end jeg vil have den nu. Jeg tænker på, hvor højt kan man komme op med det der? Kan den komme op på 24, tænker jeg? Jeg tror, i det her spil er det max det plus 8. Ja. Det er max 4 gange, man vist nok kan stack. Hold nu op. Det tænker jeg også. Nå, en lille kanin med vinger. Jippie. Endnu en kanin med vinger. Der er rød. Hvad? Den skal kraftedeme nærmere have rød. Det? Nej. Jeg forstår. Jeg skal kraftedeme være gul. Jeg ser blå. Hvad er det? Grøn? Vi får bare alle ikke farverne igennem. Nej! Det skal være gul. Oh my god, okay. Okay, fuck it, vi har tabt. Nej, ja, nej. Jeg ved bare, han sidder med to plusser sikkert. Åh, oh, den næste der trækker plus 3. Morten, gør os stolt. Morten! Hvorfor? Jeg græder indvendigt. Ja, det kan jeg godt forstå. You know. Mhm. Havfru. Ja. Jeg stiller bare mit tastatur meget hårdt. Hvor er den her? Ja, lad os få noget wild draw. Kan skrive det ind. Oh my god. Det skal jo ikke ud over mig. Så kom med den skide 2 plus, jeg ved du. Nå, okay. Nøj. Nej! Uuuuh, jeg havde den, bud. Uuuuh, jeg havde den. Uuuuh. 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 Bonden sidder bare. Jamen, jeg er her bare. Jeg bliver tvunget. Jeg venter bare på det tidspunkt, Mike. Hvem holder jeg? Kan man ikke skrive, egentlig? pas. Nej. Nej, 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 Napoleon, nej. Napoleon. Hvad er det for en test? Det vil jeg også gerne vide. Jo, det er Napoleon, det er den knap, som der sidder ved siden af shift. Åh, okay. Det var ikke klar over den havde. Jo, hvis man trykker nok på den, så... Det er kraften af med en hotdog. Og det skulle den skal jeg have igen. Hvis du trykker hårdt nok på den, så kommer Napoleon op med en hotdog. Ej, det tvivler jeg på. Har du prøvet? Jeg har lyst til hotdog. Ja, det har jeg også. Oh, jeg håber ikke, du lyver for mig, Kasper. Hey, Kasper! Kasper, det kommer Kasper, Kasper! Jeg har en fornemmelse om, Mike kan sidde med et eller andet kort til mig lige med. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Ej! No, potato! No! Oh my god! Jeg gad gerne spille med sådan en rigtig... Men så tvinger vi mig ikke til at bruge den. Jeg vil gerne spille sammen med sådan en rigtig feminin bøse. Og bare... Åh oh, nej, altså, jeg fik et totalt mange kort Oink. Lige der, altså. Åh, oh, holy shit! Prøv at se botten! 19 kort! Perfekt. Hello! Kan du dreje den rundt, Kasper? Nej. Vi har brug for at få den drejet rundt. Skal jeg bare dreje skærm, min skærm, eller hjælpe det også? Det er også lige så godt. Sådan der, nu står jeg sammen på hovedet, så er det meget nemmere. Ja, det er løgn. Vi har virkelig brug for, at vi er drejet rundt nu. Vi har brug for blå. Tak. Jeg føler mig sprungen over. Få den drejet rundt. Få den drejet rundt. Jeg kan ikke lægge noget ned. Ah, pis. Jeg vidste så. Jeg vidste så, at vi har kort op. Ja, selvfølgelig gør det det. Jeg vidste. Åh, jeg er 11, 18. Det har jeg ikke set.
Jeg har spillet det her alt for meget. Er du rar? Ah ja. Så ringer Ubisoft til mig og siger, Kasper, du har spillet helt op til 11-an. Du er den eneste i hele Uno. Ja, det er dig. Organisationen, som har spillet det her. Det er jo det, imponerende. Det er dig. Jamen, det ved jeg! Okay. Slap dog af. jeg tror, bunken forsvinder lige om lidt. Hold nu op. Jeg lige på toilettet og sige til, når Kasper han er færdig med at trække. Okay, han er færdig med at trække. 50 kort op. Ja. Mike? Ja? Var det ikke noget med, at du vil have en D-vend sidste runde? Hvad siger du? Jeg kan hjælpe dig med at vende den nu. Hvordan kan du hjælpe mig med at vende den nu? Fordi jeg har lige vendt. Du har lige vendt. Nå, det var sidste runde. Ja, men hvad er mig? Ja, det var sidste runde. Det er irrelevant nu. Nej, hold op! Det havde jeg tænkt mig. Forkert farve. Rip mig. Kan have det sjovt. Nej! Fuck! Jeg kan smide den der. Jeg trykker på et forkert kort! Hvad fanden? Det blev det sgu grøn. Vi ved, han ikke har grøn. Vi ved, at grøn ikke eksisterer på hånden af ham. Nej, det gør den ikke. Jeg ved bare, at der er to plusser, der de sidder bare. Du er meget, meget heldig, Morten. Jeg føler mig kraft. Oh my god, nej! De er fat svaninus. Ja, kan vi give den der bot der et par kort? Hvordan skal vi kunne gøre det? Han sidder med rød. Du skulle helst have skiftet noget på, så jeg kunne have endt med at skifte farve. Nu vinder han. Nej! Det vidste jeg jo ikke. Informere om det endnu. Nu får han 400 point, okay. Han smed en plus 4 på, har et kort tilbage, og skiftede den til rød. Ja, men jeg har jo også snaret folk på den måde, jo. Det er en bot! Han er en bot! Bot tænker sgu da ikke så langt, mand! Nej, men jeg er sgu da træt. Helt ærligt. Jeg kommer lige fra Bramming af. Jeg vil prøve at skrive til den bot. Kan jeg ikke skrive til botten? Jeg vil skrive til botten. Ja. Du bliver nødt til at være lidt mere kompliceret i dit gameplay her, bot. ellers så kan Morten slet ikke følge med. Nej, han har lavet tre moves ahead. Selvom han... Det skal han egentlig ikke være. Hallo. Tak. Jamen, jeg skal lige prøve at finde den i chat, hvor man kan skrive til botten. Jeg er nødt til at skrive til den. Jeg har brug for at skrive til den bot. Men jeg skal hilse på Ubisoft og sige, at chatten er dermed deaktiveret til bots. Og sat fucking de to kort op nu! Morten. Morten, det er ikke okay. Det ødelægger vores venskab totalt meget. Uno. Det er sgu diskussion på. Ah, det må du sgu. Ødelægger venskab. Oh my god, hold nu op! Okay, den er det bogstaveligt talt. Det var forkert farve, jeg kom der til. Det vil jeg også have sagt. Men du kan få lov til at forhæve nu, Kasper. Tak. Forkert farve, men okay. Ja, men det vil jeg skifte. Nej, ikke rød! Se, jeg kan lige få lov til at smide den der. Det ville være fedt, hvis man kunne få nogle kort med nogle bikini-piger. Hvorfor tror du, jeg vil have Just Dance-kort? Der er sgu da ikke nogen bikini-piger i. Han sagde ikke Uno! I got you, motherfucker! Mike sagde lyd. Motherfucker! Hvad fanden er det for noget lånekort? Det har jeg ventet på. Whoop, oh. Piss. Ah, piss. Ja. Kan du ikke lige få ham med... Sidder han garanteret med et eller andet fucking næst. Ja, præcis. Så næst, det var det heller ikke. Men du sidder kraftigt med et eller andet, vi skal have næst, ja. Vi skal have Rick and Morty kort. Ja! Ja!
Jeg spiller ikke Uno igen nogensinde, før vi har fået Rick and Morty kort. Rick, så vi skal lave en jeg skriver til Ubisoft nej, og siger... Nej, vi skal lave en underskrift. Du skriver på engelsk og skriver... vi skal have over 50.000 underskrift for at få Rick and Morty. Så er jeg helt sikker på, at vi kan få en eller anden. Jeg føler ikke, Mike han kan lide mig. Du var ved at vinde. Jeg vil da nødt til at give dig noget op. Det er sgu da ikke mig, der ligger med flest point. Nej, men den anden er botten. Ja, vil I hellere tabe til en bot? Mm. Lidt. Egentlig. Jeg har mindst timer i det her spil her. Det er lige meget. Det tror jeg ikke engang, du har. Hvor mange timer har du? Pas. Ikke særlig. Det er ikke tid. Pas er ikke en tid. Nej, det er et kompas. Den hang bare ikke sammen. Jeg har ikke brug for rød. Ja, heller ikke. Nu får jeg 100 kort i stedet for. 100? Okay. Ja, det er næsten lige før. Jeg tror ikke, der er 100 kort med et underspil. Nej! Hvorfor ikke det? Det er da godt, hva'? Når du er simpelthen er blå. Jeg vil være blå. Jamen lige nogle plusser op. Det kan jeg desværre ikke. Tak. Åh, jeg overgår ikke at spille mere. Jeg har 5 timer i det. Har du 5 timer? Jamen så har jeg mindst. Nå okay, hvad har du der? Kun 3. Ja, okay. Jeg ved ikke hvor meget jeg har. Kan jeg se det? Ja, det kan du faktisk se på Steam. Det kan jeg lige tjekke for dig. Tak. Det er dig, Kasper. Jamen, jeg prøver at se, om jeg har nogle kort, som jeg kan bruge. Du kan tilfældigvis nok smide den der 4 plus, du sidder med op på hånden. Du har 11.4 timer i det. Kun 4? 11.4. Ja. Hvad, Kasper? Bitch. Det er kort, det er sjældent. Du har da 5 timer i det, Morten. Nå, okay, så er det på grund af, at vi er sat og spillet nu. Jamen, så har jeg mindst. Det er ikke acceptabelt. Ed min kanin. Okay. Jam. Og når man bare rynker folk i fædre, så har man en kanin i maven. Du har sådan en kanin, der bare hopper rundt ind i din vi joker lidt for meget med det, så er det kanibalisme. Nå, ja, kanin kort. De to igen, Morten. Men det er selvfølgelig også en virkelig practice ting i kaninverden at smide, spise sine unger. Selvfølgelig, det er det. Hold nu op med det der. Her, Morten. Det havde han virkelig brug for. Nej, hvad det? Det var overhovedet ikke meningen, det der. Sig, du har en mere. Nej. Og du sidder ikke med blå, vel? Når du gør så. Det gider jeg slet ikke. 476. Ej, det er noget, jeg kan se, så det skete ikke. Mit spil er crashet. Nej. Du disconnected kraftedørene af. Nej, det er noget crash. Nej, jeg også min. Nej, nej. Så det er ikke sket. Jeg nåede ikke at se det. Frem. Der kom alt for mange kaniner frem. Ja, det crashede simpelthen mit spil. Alt for mange kaniner. Hvad, dårlige taber, eller er det bare mig? Jeg ved godt. Det skete ikke. Ikke på min skærm. Der står ikke noget. Så Mike. I min lille verden, der vandt jeg. Mike, jeg tror godt, jeg ved, hvad vi skal redigere ind under dit navn. Hvad så? Og Kaspers. De dårlige taber. Jeg er ikke dårlige taber, jeg gider mange mere. Mit spil er crashet. Ja, det vil jeg også. Så kan du altid komme og sige her bagefter, jamen jeg fik 400 eller andet point. Men du fik det, mens jeg ikke var inde i spillet. Så du vandt egentlig ikke over mig. Det sagde hun også i går og suttede videre. Tusind tak fordi I er med på denne her video. Jeg spiller sammen med Mike the Number og The Killer 81, og han siger, at han gerne vil beep og alt muligt. Så tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, og vi ses til næste video. Farvel! Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No. She
obsessed with the temperature. Heart will be... Jeg tror, det var stoppet med optik! Hvornår skulle jeg have stoppet, når jeg ikke har sagt det, lige sagt det her? Jeg havde nok ikke lige sagt det ord, hvis det er død. Jeg vidste optog stadig. Jeg tror, du havde valgt at stoppe og afslutte på en eller anden tidspunkt. Hvad fanden, så kommer... Forhåbentlig kommer det der vel ikke med, så jeg også går og sutter videre, ved. Jeg tror, du kunne optog stadigvæk. Ja. Nej. Nå, så kan hele verden se, hvad for en person Morten han egentlig er. Nå, sidder du stadig i Uno, Kasper? Skal vi tage et spil? Nu stopper du. Skal vi tage en spiller? Skal vi tage en spiller? Farvel alle sammen.